Der var engang en mand. Mens han lå og sov, så hørte han en stemme, og den sagde: Du skal gå ud i laurbærskoven, og der vil du møde din skæbne. Da manden vågnede, så tænkte han ved sig selv: Åh, hvor skønt! Endelig ved jeg, at nu kan jeg finde ud af, hvad min skæbne vil være. Det har jeg altid ønsket mig. Og så gik han rask afsted hen ad vejen for at finde laurbærskoven. Da han havde gået et stykke vej, kom han forbi et stort, smukt hus. Og uden for huset, der stod der en dejlig, ung kvinde. Åh, hvor var hun smuk. Og hun sagde til manden: Velkommen, min kære mand. Min kære mand, sagde han. Jeg er da ikke din kære mand. Jo, sagde den unge kvinde. Du er min nye mand. Min gamle mand er død. Og han sagde, da han lå på sit dødsleje: Når sørgetiden er over, så skal du gå ud til vejen. Og den første mand, du møder der, han skal være din nye mand. Og han skal få det store hus og markerne og skovene og alle dyrene og dig. Men manden rystede på hovedet. Nej, det har jeg ikke tid til. Jeg skal ud i laurbærskoven og finde min skæbne. Og så gik han videre hen ad vejen. Snart kom han forbi en stor by. Og uden for byen stod der en masse mennesker, og de råbte: Velkommen, vores nye konge! Velkommen! Jeres nye konge, sagde manden og kiggede sig omkring. Skulle det være mig? Ah, hvad? Hvorfor dog det? Jo, råbte menneskene, vores gamle konge er død. Og før han døde, så sagde han: Når sørgetiden er over, så gå ud foran byen, og den første mand, der kommer forbi, han skal være jeres nye konge. Nej, det har jeg ikke tid til. Jeg skal ud i laurbærskoven, og der skal jeg møde min skæbne. Og så gik han videre, og han mødte også en gammel mand, som sagde, at han ville give ham sin formue, for han skulle være hans arving. Men nej tak, sagde manden, og så gik han videre. Endelig kom han ud i laurbærskoven, og så kiggede han sig omkring. Hvor er skæbnen? Hvor er min skæbne henne? Og pludselig så hørte han en lyd, og der kom der en panter listende med store sorte øjne. Og den kiggede på ham og sagde: Velkommen til laurbærskoven. Tak skal du have. Kan du sige mig, hvor jeg kan finde min skæbne? Ja, det kan jeg, sagde panteren. Den er her. Og så faldt han over manden og rev ham i stykker og ud ham. Sådan går det, når man ikke tager sin skæbne alvorligt, og man ikke tager de tilbud, der ligger på livets vej. Så husk at glæde dig over tilbudene på livets vej. Og den historie, den hedder selvfølgelig Skæbnen.